en mitt foredrag i går aftes. Jeg talte til dem om Martinus verdensbillede og de politiske partier i verden i dag, og jeg viste dem, at menneskeheden havde passeret en periode af selvherskere, det vil sige af ene rådende konger, kejsere og så videre, af personer, som de til at begynde med herskede suverænt over alt, men så efterhånden måtte dele magten med underkonger, med hertuger, med grever, baroner, godsejere, etc. Altså en verden, hvor magten var den dominerende faktor. Og jeg har valgt i dag at tage dette symbol for at vise dem to helt forskellige verdener. Den verden, som er selvherskernes verden, det er den. Det var den verden, hvor menneskeheden kun kendte magten for retten. Der opstod inden for den verden en opposition, og den er i sin udvikling nået dertil, at der nu udgør grundvolden for en ny kultur. De ser igen de to kosmiske impulser, en impuls, der går ind her, og som har udkrystalliseret sig i denne kultur, og en impuls, der kommer her og udkrystalliserer sig nu i en begyndende kultur, og så ser de her kloden i brand, og de ser her netop den faktor, som er årsagen til denne brand. Denne faktor er typisk for overgangsvæsenet. Jeg sagde til dem, at alle disse politiske partier, de strækker sig helt fra en verden af ren, rå magt, og frem til en verden, hvor menneskene ønsker at gøre sig helt fri af magt, altså en verden, hvor retten alene dominerer. Men jeg sagde også til dem, at menneskets mål er en verden, hvor alle er født med loven skrevet i hjertet. I en sådan verden er militær, politi og ydre love overflødige. Man kan ikke forestille sig en Jesus af Nazaret lyve, stjæle, øve vold, bedrage eller på anden vis give udtryk for nogle af de tankearter, der i dag er almen gældende overalt. Det vil man dog sige, at moralens vækst er den eneste faktor, som kan bringe mennesket frem til den form for anarki, som bliver slutresultatet af den politiske udvikling, den form for anarki, som ytrer sig ved, at mennesket nu er på et så højt moralsk stadium, at hver trang eller forsøg på at passe på det, er så overflødig som en brønd i et oversvømmet landskab. Denne verden er på vej, men den er også kun på vej. Jeg sagde til dem i mit foredrag, at vi er på vej imod en katastrofe af et omfang, slet ingen af os har evne til at forestille sig, og det er det, Martinus har givet udtryk for, en klode i brand. Og den energi, som er den udløsende årsag til det, de ser det store lyse felt udenfor, når dette mørke afløste dette lys, er den rejse fuldendt. Og den energi, som forhindrer, vi når dertil, udstråler fra begge disse zoner. Både fra de besiddende og fra de ikke besiddende. Fordi der inden for de ikke besiddendes område findes millioner af sjæle, som er ikke besiddende uden at have lyst dertil. De er slaver. Gamle dage var de regulære slaver. Nu er de lønslaver. De er bundet af et system, som forhindrer dem i at få den økonomiske udfoldelse,
som de higer efter. Vi ser, hvordan trykket langsomt letter. Og det er dette, kan vi sige, at trykket letter, der ligger til grund for alt det, de er vidne til. Svenskerne, deres rakker, danskerne, deres læderjakker osv. Alt det, der nu bryder frem alle vegne, skyldes udelukkende, at en sum af sjæle, som i tidligere inkarnationer var holdt nede under et uhyre økonomisk pres, nu oplever, at dette pres letter. De kommer i besiddelse af penge. Og vi ser, at der sker der det med dem, at alle primitive materielle begær vokser frem som svampe på en skovbund. Vi ser tankearter, tankeklimaer af hæslig karakter. Vi har her i Danmark netop i disse år kan man sige dekadancens frygtelige udtryk, en pornobølge svøber sig hen over landet. Menneskene mister kontakt næsten med et hvert anstændighedsbegreb. Resultatet er det, som de kan se i hvert fald i nogle af vores store aviser, at man næsten ikke bryder sig om at holde dem i hånden. Fordi det profitbegær, der ligger bag det, der står i bladet, jo udstråler fra tankeklimaer på laveste menneskelige trin. Når det virkelig hellige og skønne i livet bliver gjort til et salgsobjekt, når dette at sælge sin krop bliver noget, der er lovligt, på den måde, som tilfældet er blevet det, så er det udtryk for, at vi er med en enorm fart på vej ind i dette her. Det kommer ikke til at angå vores land, og her står vi altså over for dette mærkelige, at vi i Skandinavien oplever disse ting, de går igennem os, og vi bliver relativt hurtigt færdige med dem. For jeg ved ikke, om de kender noget mere trist end pornobilleder. Noget mere kedeligt, noget mere, i virkeligheden noget mere utiltalende, uæstetisk. Jeg gør det ikke. Jeg ser sådan på disse ting. Der er jo intet, de billeder afslører, et åndeligt levende menneske ikke ved og kender. Men der er dog ting, mennesker gør i et lille rum for sig selv. Og disse ting får mig altid til at tænke på, at der må være meget åndelig fattigdom i den menneskes sjæl, der har den slags ting behov. Jeg frygter ikke pornobølgen, jeg forarves overhovedet ikke af den. Jeg ser alle disse ting komme frem. Profitbegæret i mennesket lurer, fordi det er et dyr, der benytter enhver anledning til at berige sig på andres bekostning. Men jeg ser også, at det vil glide bort herfra. Og dette område vil blive renset for det. Ikke fordi vi vil forbyde det, fordi vi vil le af de mennesker, der har den slags interesser. Le på en måde, så selv disse mennesker vil rødme i deres sjæl. Det værste, et menneske kan opleve, er jo netop at blive til latter for sig selv. Føle ved sig selv, at det på visse områder overhovedet ikke er en brøkdel så voksen, som det selv forestillede sig. Vi ser altså den energi, vi ser den dele sig, og vi har altså her en ny gryende kultur. Men det er intolerancen i alle disse menneskers sjæle, der er i krig med intolerancen med disse sjæle.
Derfor ser vi ganske vist, vil denne de besiddendes kultur forsvinde. Den kom fra dyreriet, og i dyreriet er der et kosmisk, automatisk, lovbundet anarki. De ser myreture, de ser vældige bisamfund, de ser store samfund i dyreriet, reguleret kosmisk, automatisk. De har ingen tv, de har ingen radio, de har ingen bøger, de har ikke spor af det, der hører til i det jordiske menneskes verden. Og alligevel fungerer disse samfund så perfekt, at de har fungeret igennem millioner af år. Men det er kosmisk automatik. Nu lever vi i en vågen dagsbevidst verden, og denne nye verden kommer altså til at bestå af dagsbevidste væsner. Og det er altså det ufuldstændige i disse mennesker, der skal fjernes, og det sker gennem selvoplevet lidelse. Men et præger disse mennesker i forhold til disse. Disse fastholder det drevende princip. Disse er kommet i uro, de er kommet i opbrud. Deres længsel går imod lys, mod skønhed, mod en højere og renere verden. Og det kan vi følge ved simpelthen at se ind i et sådan sind. Hvordan er et menneske? Hvordan er de og jeg? Hvordan opererer vi med vores sjæl, med de tankearter og energier, der går igennem vores sjæl? Lad os se det. For vi har god gavn af at vide, hvordan kræfterne i virkeligheden står i vores sjæl. Vi har her den røde farve, instinktet, eller den kraft, der ligger til grund for kosmisk automatik. Og de ser, at den er på sit andet stadium for nedadgående, og først forsvinder herop. Det vil sige, at vi har enorm kosmisk automatik i vores liv her på jorden. Hele vores organisme hviler på kosmisk automatik. De tænker ikke et sekund på deres hjerte eller pulsslag. Det fungerer helt automatisk, sult, mættelse. Alle disse ting, deres syn, øjet drejer sig, øret vender sig, alting opererer helt under den kosmiske automatiks lovbundne tilstand. Så har vi her selve det drevne princip, og de ser, at det er der, vi er mestre. Der vi kommer. Det er den energi, der har magten i vores sind. Så ser de følelsen af på sit andet stadium for opadgående. Lad os nu være kristne. Lad os nu tro om os selv, at vi er her. Ja, så skal man jo være optimist. Så vil vi se, at modviljen mod tyngden er stærk. Følelsen er i levende vægt. Men så ser vi også, at det er så som så med intelligensen, som vi er så imponeret af. Den er kun på sit første stadium på opadgående, og intuitionen er latent, hvilket ytrer sig ved, det er altid ubekvemt at skulle sige det til dem, men sådan er det altså. Vi har vores lyse øjeblikke, og disse øjeblikke, de varer ikke 2 timer. Disse øjeblikke, det er glimt. Man kan i et lynglimt se og forstå en ting, vide, at sådan er det. Men den er helt uden for den vågne dagsbevidste viljes kontrol. Og så er der den hukommelse. Vi kan huske. Hvad tænkte de på i går 12 minutter over 11? Jeg tror ikke en af dem kan svare mig. Med mindre vedkommende var tvunget til at vaske op. Se, men der kan man jo også godt stå og tænke helt andre ting. Nej, vi har næsten ingen hukommelse. Den er ved at forsvinde helt bort. Det vil så igen sige, den er der kun ligesom intuitionen til husbehov. Hvis man altså er heroppe, er man længere nede, så er den stærkere. Men her står vi altså over for de kræfter, vi opererer med hver dag, og vi ser, at dominanten er den eksplosive kraft.
og vi ser, at kulden, følelsen og følelsen af verdensaltens kulde, har sit styr med at binde denne eksplosionsenergi, og kun kan gøre det ved hjælp af intelligensen. Tager den totale følelse magten i sindet, ja, så er det jo en elevatortilværelse op og ned. Man ved aldrig, ved hvilken etage vedkommende holder. Den ene dag er man så gode venner, den næste dag vil vedkommende ikke hilse på en, går koldt forbi, og man aner ikke, hvad årsagen er, men den eksisterer et sted. Vi så bare, nu er vi ikke på samme etage mere. Det gælder jo for mange mennesker, hvor følelsen dominerer, at vi er meget uligevægtige. Og så er der altså denne intelligens, og det er den, jeg hele tiden advarer dem imod. Fordi den er under udvikling, den er i vækst, og den er vidunderlig inden for de fysiske områder, hvor den i samarbejde med følelsen, helt udenom intuitionen, har skabt vores tekniske verden. Få mennesker får strålende intuitive idéer. De bliver omsat, og så dannes der fabrikker på den, og fabrikanterne skal de ikke regne med har meget intuition. Det er fra den intuitive verden idéernes plan, at alt det inkarnerer i vores verden, som vi nu ser udfolde sig inden for det tekniske område. Men det enkelte menneske har ikke meget med intuitionen at gøre. Og netop fordi, at intelligensen fører, så er det jo også den, der bliver tilbedt. Og den er storartet inden for materielle områder. Men de skal lægge mærke til en ting. Den er meget farlig. Den er neutral. Og den har en uhyggelig evne til at smyge sig udenom følelsen og hente tyngde energi. Mængder af mennesker, som har meget intelligens, har meget lidt hjerte. De er kolde, de er beregnende, de er snu, de er junglens mest udviklede rovdyr. Og derfor finder man dem placeret inden for våbenfabrikation, pengespekulation, kort sagt inden for alle de felter, hvor de ved hjælp af denne udmærkede intelligens får magt over andre mennesker. Og her er det, jeg må give dem en advarsel som åndeligt studerende. Pas på den inden for det åndelige område. Jeg sagde til dem i går, at man kan lære sig livets bogs analyser. Man kan lære sig Martinus verdensbillede næsten helt uden alt, netop ved hjælp af intelligensen. Og da intelligensen jo er fremragende i al reklame, de kender jo det berømte tandpasta-smil, altså det tekniske smil, som forvirrer mange mennesker og får dem til at forveksle det med det ægte smil, så vil de se, og det er jo altså altid det, der vil komme til at gøre et menneskes liv svært. Når det inden for åndelige områder brillierer med en viden, som når man går på sporet af den, afslører sig som pseudoviden, altså som en viden, der slet ikke er virkelig oplevet, men som man kan imponere kolossalt med, indtil omgivelserne gennemskuer hele spillet og ser, ja, her står vi overfor kosmisk set Paulus type, det gode vedkommende taler om, så meget om, vil vedkommende normalt ikke gøre, eller vil vedkommende simpelthen ikke gøre. Men det onde, som det analytisk bekæmper, udløser der med meget, meget rettelig praksis. Det er det, jeg hele tiden har påpeget for dem, at inden for idealistiske bevægelser løber vi altid den risiko at møde netop denne type. Den er på sporet af noget nyt. Den kan være lynende begavet, og netop derfor kan den tilslutte sig sådanne felter, men den kan aldrig blive et af disse felters ydmyge tjener.
Det kan den type ikke. Derfor virker den ofte så ødelæggende inden for disse områder. Men se nu altså klart. Deres instinkt, deres evne til at ane, er for nedadgående. Nærmer sig sit slutstadium. Det vil sige, at instinkten nærmest nu virker som kosmisk automatik i det fysiske legeme, i det sjælelige liv, der underkendes. Dette instinkt konstant af intelligensen. Det nytter ikke, man siger til en mand, jeg har en anelse. Det kan den mand godt have, men han kan ikke bygge på denne anelse. Et menneske, som skal op til eksamen, kan sige, jeg har en anelse om, at det går godt i morgen, for jeg læser ikke over på det mere. Det behøver jeg ikke. Det viser dagen efter at være en forkert anelse. Det skal man være forsigtig med. Intelligensen bliver ved at sige, tag nu lige og læs over en gang til. Så er der tygt energi. Det er den farligste. Den dominerer vores sjæleliv. Og i samarbejde med intelligensen har tyngdenergien oprettet et departement inde i vores hjerne. Dette departement arbejder dag og nat. Hvad producerer det? De ved det. Det producerer undskyldninger for alt, hvad de gør forkert. Det ikke alene producerer det, det producerer også til lager. Så de vil aldrig blive nødt for undskyldning. Aldrig nogensinde. Intuitionen er det skønneste, vi oplever. Intuitionen kan man stole på. Intuitionen er som en kristelig perle i vores sjæl. Her hvor den kigger igennem, udstråler den skønhed, viden, menneskeværdighed. Der er en ting, de her skal være ganske klar over. Det er hukommelsens betydning. Fordi at efterhånden som udviklingen skrider frem, og hukommelsen svækkes, så vil de se, at der er en anden mental tilstand, som også begynder med H, som svækkes i tilsvarende grad. Disse to H'er bør de erindre dem. Had og hukommelse kan ikke sammen. Der hvor hukommelsen svinder, der svinder hadet. Og mennesker kan nå så langt i dette forhold, at det en dag på gaden kan træffe et menneske, det måske ikke har mødt i flere år. Og uden at tænke over det, rækker begge hænder hjerteligt frem og siger, dag kære ven, hvordan har du det? Og i samme sekund kommer i tanke om, du gode Gud, han kan ikke fordrage dig. Vi skiltes jo, fordi han simpelthen havde dig. Det er en klam følelse, i hvert fald for den ene af dem. De vil se. De skal være lykkelige over, at de ikke kan huske. Så mange mennesker beklager sig over deres svigtende hukommelse. Men tænk så på, at med den svigtende hukommelse, så går også alt i erindring om mørke og ubekvemme forhold sammen for mennesker. De ser den altså lagt til i det næste rige, og først begynder at vokse frem igen, men da med perspektivets rundvirkning som baggrund for alt det vældige lys, de skal opleve i disse verdener. Her er hukommelsen en sidste udgang for dyreriget, og mennesket skal ikke være ulykkelig over, at den svigter. Det er kun en løb. Sådan arbejder disse energier i deres sjæl, og netop fordi de arbejder på den måde, så kan vi følge, hvordan de forskellige kræfter fører til, at vi når frem til en ny verden. For her har de nemlig denne nye verden. Derfor ønskede jeg at vise dem disse energier, fordi jeg ville vise dem, hvor de virker med stærk pres. Der hvor tyngdeenergien dominerer, som de så, der synker de helt tilbage til det egentlige dyrerige, til Pekingmanden, til neandertaleren, helt dybt ned. Nu vil de sige, jamen disse typer kan vi aldrig repræsentere. Jo, det kan vi. Hvis vi som en anden Dr. Jekyll eller Mr. Hyde skiftede udseende hver gang vi blev rasende, så kan de tro, det var et mærkeligt samfund, vi levede i.
så ville jeg nødig være på en sporvogn, hvor der var for mange. Nej, det er en stor lykke for os, at vi netop befinder os i en verden, hvor materien binder os, altså den laveste af de åndelige verdener, hvor der er bevidsthed. I dyret er der åndelig søvn, men hos os er der vågen dagsbevidsthed. Og hvis vor krop, hvor alting i os skiftede med de tankeenergier, der behersker os, så ville vi leve i en verden, som var helt uudholdelig. For allerbedst, som man stod over for et menneske, så skød vældige tænder ud af, ikke munden, men kæften på ham, lodden blev han, kløerne krummede sig, og så var det varmt at komme af vejen. De vil se, nu kan vi ikke gøre det, men stadig virker energierne. Et menneske kan blive hvid i ansigtet af raseri, og vi ser, det taber kontrollen, og som man siger en gang, meget morsom, vi gik en tur, der var en, og de var så forfærdelige rasende. Og så sagde han til mig, tænk dig, om man nu kunne gøre det eksperiment, at man gik hen og stak et termometer op i halen på dem, så ville de blive mægtigt overrasket. Så havde de slet ikke 37,5 nogen af dem, så havde de lige ved 40 graders varme. For jo mere rasende en person bliver, jo mere ild strømmer der ind i det sind, og jo højere stiger temperaturen, og når mennesker begynder at slå og råbe og skrige raseri, så er det feber. Simpelthen regulær feber, som kan nå frem til et punkt, hvor det bliver sort, og det bliver taber helt kontrollen over sig selv. Derfor er det jo hele tiden sådan, at den, der overvinder sig selv, er større end den, der indtager en stald. Man skal, det er jo målet med al kosmologi, at man først og fremmest lærer at få magt over sit sind, hvilket altså vil sige denne kraft. Hvis de lytter til politiske agitatorer, husker de det? De ældste iblandt, der må kunne erindre, hellere en dag som løve, end 100 dage som lam. Mussolini. Jeg vil se rovdyr glimtet gentændt i ungdommens øjne. Adolf H. De vil se, der har vi to komponenter i et samfund. Vi ser mennesker der, som forsvinder helt heroppe fra og helt herned. Hvis Hitler, da han skreg disse ord ud, havde taget form efter skriget, så havde der siddet en hvidglødende bavian på talerstolen. Det kunne jo nok have gjort en eller anden for skrækket eller orangutang eller gorilla. Men virkningen var jo dog den samme. Et folk blev flået i stykker af disse kræfter. Og de skal ikke tro, at den sidste gorilla er fanget. Hver eneste gang de lytter til politiske brandtaler, der kan de selv opleve det. De kan se det på ansigterne. De kan se, hvordan disse energier kommer og går i bølger i ansigtet. Og de kan se, hvordan hænderne knyttes, slår, tror. Læg mærke til, at folk, som bliver fanatiske, næsten altid bliver gymnaster samtidig. Og det er ganske forbavsende. Kommer man sydpå, så er det et fuldstændig kursus i gymnastik, man er vidne til. Jeg sagde til dem med det foregående symbol, lad os tro om os selv, at vi er her. Vi er det ikke. Vi er det i glimt. Når det mest elskelige i os er frem, så er vi op i nærheden af begyndelsen til det rigtige menneskerige. Men vi lever almindeligvis ustandsligt her, her, ustandsligt op og ned. Nogle sekunder er vi søde og elskelige, andre timer er vi ikke sådan. Og det vil altså sige, at der er en spænding i os, og hvor kommer den så fra? Den kommer fra disse to seksuelle poler, den feminine og den maskuline pol. Det er den inderste kraftkilde i vores væsens. Det er spændingen mellem den maskuline og den feminine pol i en mands sind, såvel som i en kvindes sind, der bestemmer, hvad de tænker i øjeblikket. Og derfor er det så vigtigt, når man skal tale og forklare menneskene den politiske udvikling på jorden, som jo
i den grad afspejler væksten frem imod det rigtige menneskerige, at man kender denne analyse og kan begynde at undersøge de personer, der har magt, de personer, der taler. For læg mærke til, hvor animalistiske, altså hvor dyrisk brutale deres begær og ønsker end er, så står vi her over for det mest interessante i verdenshistorien, at de alle taler heroppefra. Har de nogensinde hørt en politisk taler, der ikke har lovet dem en fribillet til paradis? Har de i den nyere tid nogensinde hørt en politiker før valget fortælle dem, at kommer han til magten, så bliver skatterne dobbelt så tunge, vanskelighederne dobbelt så store, så stem endelig ikke på mig. Næh, stem på mig, og de skal slet ikke en skat betale, de skal ovenikøle få sendt hele lønnen den første uden at lave noget for det. Næh, pas vældig på. Der er ingen steder, de i dag mere møder det forklædte rovdyr, end inden for de magtgrupper, som så at sige befordrer vores udvikling frem imod det rigtige menneskerige. De er alle så demokratiske. Ja, det er de. Men der findes ingen, så at sige, ingen demokrater på denne jord. For forudsætningen for en virkelig demokrat er en polbalance. Er et menneske med så høj moral, at det aldrig vil gøre nogen uret. Aldrig nogensinde vil indlade sig på noget som helst andet end at tjene samfundet med hele sit liv og hele sin sjæl. Og sådan lyder det jo også, når vi hører dem. Men taburetter synes at være beklædt med stof, der er lim i. I hvert tilfælde så oplever vi, når valget er overstået, og der er rokeret lidt om på det hele, at vi stadigvæk er i det helvede, Martinus har markeret her med denne mørke farve, fordi det stadigvæk er disse tankearter, der dominerer verden. Og derfor kan de udmærket godt bruge dette symbol herude, som repræsenterer reinkarnationen, også som symbol på, hvor langsomt udviklingen går. Verden får de ledere, ikke den fortjener, men som den behøver, for at hvert enkelt menneske kan få den skæbne, der er nødvendigt for, at et internationalt verdensrige kan blive skabt. Og her er det, at man hele tiden må understrege for mennesket, dette rige vil komme. Men det vil komme så langsomt, at det vil tage uendelig mange år, før det er her. Vi vil ikke alene være døde og begravet i denne inkarnation. Vi vil leve og dø flere gange endnu, før processen er ført til vejs ende. Men som jeg sagde til dem i mit foredrag, dette er den enkelte ikke afhængig af. Det enkelte menneske kan indføre menneskeriget i sin egen sjæl. Og så står der med klare typer i den bog, som jeg sætter lige så højt som livets bog, det nye testamente. Giv kejseren, hvad kejserens er, og giv Gud, hvad Guds er. Gør man det, så kan man leve med fred i dette helvede. Så vil man ikke opleve det, vi ser her. Her går en ildbølge igennem sjælen. Nu, det første symbol, jeg viste dem med jordkloden, var vi i makrokosmos. Symbolet over tankeklimaerne var i mellemkosmos. Nu går vi ned i mikrokosmos og ser inde i vores eget univers, hvordan hadets, mørkets, vreden og bitterhedens tankeklimaer virker. Når et menneske bliver enten ildrødt eller kridhvidt i sit ansigt, det er altid blodet, der svarer på hans reaktioner over for livet, eller hendes reaktioner. Det er blod og bevidsthed af det samme, af deres
sind rent, er deres blod rent. Måske ved de det ikke. Men om man kunne tænke sig en blodtransfusion fra et menneske, der var rasende, til et menneske, der var i ligevægt, ville dette rasende menneskes blod omgående dræbe den anden part. Her har de vreden inde i deres egen krop. Her ser de to livsenheder inden for deres nerveområde, som skulle være i balance. Men takket være raseribølgen, der går igennem deres sjæl, ser vi, hvordan disse to livscentre splindres imod hinanden. Under et ganske almindeligt vredesudbrud splindres millioner af levende væsener i deres egen krop. Og et andet system træder i funktion, nøjagtigt det samme system som her i den ydre verden, hvor ambulancerne kommer jagende fra alle sider. Det kommer der også her. De hvide blodlegemer, et vældigt system træder i funktion og transporterer alle ligene ud af kroppen. Som sved. Som ildelugtende sved. Fordi denne ildelugt kommer fra, at det er lig, der er transporteret ud af deres egen organisme. Det er meget vigtigt at kende denne store sammenhæng. Helt fra makro, gennem mellem, til mikrokosmos, for verden er et stort liv. De er selv en gud i et univers. De er selv en sådan livsenhed i en organisme. Tag Vietnam. Tag den anden verdenskrig. Tag den første verdenskrig. Mennesker styrter brølende mod hinanden, enten med maskinpistoler eller påsatte bajonetter eller andre frygtelige ting, for at splindre hinanden. De er kun små livsenheder i en makroorganisme, og det går dem nøjagtigt, som det går livsenhederne i dets egen organisme, når vreden raser i dets sjæl. Hæmmeriges rige er inden i eder. Der har de lyse og skønne tankeklimaers virkning. Livsenhederne er afbalanceret. Skønhed, fred, ligevægt hersker i det menneskes sjæl, hvis mikroverden vi her ser ind i. De ser de dræbende energier, tyngdeenergien, er bundet af de høje intellektuelle kræfter. Her kommer ingen eksplosion. Det vil så sige, at overalt hvor denne energi river sig løs og tager magten over de andre, der ophæves balancen, og disse livsenheder knuses mod hinanden, og et helt system kan bryde sammen. Mennesker kan dø midt i en vrede. Så derfor, når jeg nu prøver at give dem baggrunden for dette kommende nye rige, så tænk på, hvor lykkeligt de er stillet trods alt i en verden, hvor næsten ingen ved, at de har levet før. Hvor næsten ingen ved, at de skal leve, når de dør. Hvor alle indskrænker evigheden til det korte nu, som dette beskedne liv er. Tænk dem så, hvilken lykke det er pludselig igennem studium, for disse foredrag er kun en inspiration til det, de selv skal studere. Disse foredrag giver sig ikke ud for at dække deres åndelige behov eller kunne modsvare deres sult. De udgør kun på en måde en skueret, der skal få dem til selv at gå i gang, så de får nøjagtigt den samme viden og indstilling til livet, som jeg igennem disse mange år har erhvervet mig. Men de vil da se, at gør de det, tager de disse ting alvorligt, der springer de mentale fængsler, de lever i, tvinger deres horisont fra fortiden dybt ned i fortiden, så den bliver evig, de møder det evige lys der, og fremtiden, de møder det evige lys der, de lægger deres kurs, og så vil de se,
at de er så lykkelige. I hvert fald vi, der her er og er født i Skandinavien. At når vi stemmer ved politisk valg, så går vi ind i et rum og stemmer hemmeligt. Og hvis et menneske nærgående spørger, hvad man har stemt på, så vend tilbage til en viden, som er den, der hjælper mennesker mest. Eders svar skal være, ja, ja, nej, nej. Nå, så tænk. Altså, der er spørgsmål, man ikke svarer på, for de berører ens suveræne ret til at være sig selv. Svarer man, kan man udsætte sig for en konflikt, som er helt overflødig. Vender de dem imod, kostområdet, også som kosmisk indstillet menneske, de behøver ikke at være medlem af nogen art af bevægelse for at leve som vegetar. Holder op og ryge. De kan foretage alle disse ting, disse forandringer, ikke alene i deres ydre væremåde, men i deres indre åndelige struktur, således at de i stedet for at se hen til døden som en afslutning, ser på døden som den ven, der frigør dem for en organisme, der ikke er et resultat af dette liv, men af det foregående liv. I et fuldkommen praktisk samarbejde med deres evige fremtid, kan de allerede i dag bygge op en hjerne, som i det næste liv kan blive et så strålende element i næstekærlighedens tjeneste, at ord ikke i dag kan beskrive det. Men for at nå dette mål, må de altså se den sandhed i øjnene, ikke som en smukt, følelsesudtrykt floskel, at den, der overvinder sig selv, er større end den, der indtager en stad. Nej, de må tage denne kosmiske sandhed alvorligt og sige til dem selv, behøver jeg at være sur i morgen tidlig, når jeg vågner? Nu ved jeg godt, de aldrig er det, men altså, de er jo samtidig sammen med mennesker, der er det, og så kunne det jo godt være, at de kunne hjælpe på disse menneskers morgengnavenhed med deres egen smil. Behøver man at eksplodere, fordi man udsættes for en ærgelse? Jeg skal fortælle dem en lille oplevelse, som lærte mig mere end mange sider i livets bog. Der var et menneske, som havde generet Martinus meget. Og jordmenneske, som jeg er, så tog jeg selvfølgelig Martinus parti. Der kom jeg til at tale om ham, og så gav jeg ham det, man i moderne sprog kalder en ganglak. Det ved I jo godt, hvad jeg er, ikke sandt? Jeg synes, han var en højst utiltalende personage. Synes jeg stadigvæk. Men altså, det var ikke det, det drejede sig om. Så sagde Martinus stilfærdigt til mig, det er jo dog fantastisk, som du altid komplimenterer det menneske. Komplimenterer, sagde jeg jo, helt desorienteret. Ja, du bliver altid så ophidset og så vred og ærger dig, bare hans navn bliver ført på bane. Det er da en kolossal magt, du tillader ham at have over dig. Mig rører det ikke det allermindste. Jeg synes, det er synd for ham selv. Kan de lære lidt af det? For det gjorde jeg. Det er det, jeg bliver ved med at understrege for dem. Mennesker, alt hvad vi er i berøring med, er jo kun de instrumenter, der former vores sjæl. Jeg er lykkelig ved, at jeg er et ganske almindeligt gennemsnitsmenneske. Det kan jeg forsikre dem for. Jeg skal ikke have hægtet nogen glorie på mig. Men jeg er endnu mere lykkelig ved, at jeg har lært disse ting at kende, og derigennem fået et våben imod det i mit sind, som forårsager eksplosioner, hvorved man gang på gang lykkes
Det lykkedes hende at forhindre disse eksplosioner. Og det vil de også opleve, når de overgår fra og interesserer dem for kosmologi som sådan noget, der svæver under stjernerne, men drager det ned i deres daglige liv og hele tiden siger til dem selv: jeg er ikke her for at fornøje mig. Jeg er her i en verden for at lære at beherske disse kræfter, disse energier, på det, at mit liv efter døden skal blive et meget lykkeligere liv, og mit kommende fysiske liv kan blive langt mere fredfyldt end det liv, Gud gav mig i denne inkarnation. Ser de sådan på det, kan de roligt lykønske dem selv. Så er de i god trivsel. Tak for i dag.